Hej, jeg vil rigtig gerne bevise de her to. Her som der siger, at man kan finde hældningskoefficienten, når man har to punkter ved at sige y2 minus y1, det vil være med x2 minus x1. Og at man kan finde skæringspunktet ved y-aksen for den lineære funktion ved at sige b minus, eller for at sige b er lige med y minus a gange x1. Det allerførste vi gør, det er, at vi skriver y1 er lige med a gange x1 plus b, og det gør vi, fordi at punkt 1 det ligger på grafen, på samme måde skal man skrive y2 er lige med a gange x2 plus b, og det kan vi også gøre, fordi punkt 2 det så ligger på grafen. Det vil så gøre, at vi trækker siderne fra hinanden, så den kommer til at hedde y2 minus y1 er lige med parentes a gange x2 plus b minus parentes a gange x2 plus b. Det vil så gøre, at vi fjerner parentesen, og så begynder den at hedde y2 minus y1 er lige med a gange x2 plus b minus a gange x1 minus b. Og det er altså minus b nu, fordi vi har lige havde minus parentes. Derfor så hedder det minus b. Så får vi b her, så derfor så forsvinder b jo, fordi vi har minus b plus b. Og så hedder den jo så y2 minus y1 er lige med a gange x2 minus a gange x1. Det vil så gøre, at nu laver vi en parentes, så hvis vi sætter a uden for parentesen, fordi det rigtig gerne er isoleret af, så hedder den jo så y2 minus y1 er lige med a parentes x2 minus x1. Så vil vi rigtig gerne nu have a til at stå helt alene, og derfor dividerer jeg med parentesen på begge sider. Sådan på den ene side, det hedder, eller sådan at det så hedder y2 minus y1, dividerer med parentesen, som der så er x2 minus x1, at det er det samme som den anden side, som der så er a parentes x2 minus x1, dividerer med parentesen, som der er x2 minus x1. Og derfor så ender vi så til sidst med at få den, der hedder y2 minus y1, divideret med x2 minus x1, er lige med a, som der var den, vi skulle finde ud af. Så på den måde har vi lige bevist hældningskoefficienten. Så vil jeg gerne bevise, at man kan finde b mod skæringspunktet. Derfor så skriver vi allerførst y1 minus ax1 plus b op. Og det vi så gør, det er, at for at få fjernet det her a b her, så trækker vi det så bare fra. Derfor så siger vi jo så y1 minus ax1 er lige med, eller a gange x1 er lige med a gange x1 plus b minus a gange x1. Og når vi så regner den ud, så ender vi så med at få y1 minus a gange x1 er lige med b. Og på den måde har jeg så lige bevist, at a kan være lige med hældningskoefficienten, og b er lige med skæringspunktet, og det er det der formel, man kan bruge.